Ja, baggrunden for Visten-gruppen, det var jo, at vi den 9. april 1940 blev overfaldet af tyskerne, som forlangte samarbejde. Og den danske regering, de samarbejdede på livet løs i sådan en grad, så det var lige ved at tage overhånd. Vores udenrigsminister Scavenius, han siger i en radiotale, jamen han beundrede de tyske sejre ude på krigsmarken. Og det faldt altså mange, især unge mennesker, for brystet, at vi behøver ikke ligefrem sådan at beundre tyskerne. Og senere i 1942, da vi får ny statsminister efter Stauning, der bliver det Bull, der holder en radiotale. Og der siger han, der er stigende sabotage rundt omkring i Danmark, og det skal ophøre, og hvis man kender noget som helst til sådan nogle sabotager, så skal man angive de pågældende mennesker for øvrigheden. Og det falder altså så mange for brystet, så nu begynder vi at få nogle modstandsgrupper. Først i København, Holger Danske og BOPA. Senere kommer det også til Jylland. Og vi får en meget dygtig leder i godsejer Flemming Juncker fra Overgård, deroppe ved Havndal. Og Flemming Juncker, han siger på et tidspunkt, hvis vi kan få ham der, Marius Fiel fra Visten Kro, til at blive leder af en modstandsgruppe, så kan vi simpelthen ikke få nogen bedre, for han har gang på gang vist sit sande nationale sindelag. Og den 11. marts 43, der banker to mænd på døren til kroen. Den ene, det er læge Thor Petersen fra Anders, og den anden, det er modstandsmanden Ole Geisler, som har forskellige dæknavne, men ved den her lejlighed, der hedder han Axel Nielsen. Og de har et ærende. Marius, kunne du tænke dig at blive leder af en modstandsgruppe, så skal du modtage fra engelske fly faldskærm, hvor i der er containere indeholdende våben og sprængstoffer. Og det her er ikke noget, Marius han hellere vil. Men han gør det eneste rigtige. Han går lige ud i køkkenet og spørger Gudrun ad. For han vil gerne have bekræftelse derfra, at det er i orden. Han har haft mange skøre påfund. Han er en original ud til fingerspidserne. Men igen, Gudrun hun bakker ham op og siger, hvis det er i orden for dig, Marius, så er det også for mig. Og det meddeler han tilbage, og så siger de til ham, jamen så skal du i sving. Allerede i aften skal du op til Trinderup Hede og hente noget deroppe, der er kastet ned i aftes. Der var Ole Geisler, altså Axel Nielsen, der var han deroppe sammen med nogen, der skulle tømme de her containere, men de andre har fået kolde fødder, så der var ikke noget hjælp at få. Så det skal I op have tømt i aften. Og så fik Marius jo travlt med at skulle danne sin gruppe, som så kommer til at bestå dels af familien, hans eneste søn Niels, og så var der datteren Tulle og Gerda, der godt nok kun var 16 år, men absolut ville være med i det her også. Og så er der hans svigersøn Peter, der er gift med Tulle, og så op i byen, hvor han jo kender folkene, og det er også nødvendigt, for bare man får en forkert med, så har man stikkeren. Og der er også hitlervenlige folk her i Hvidsten, men Marius, han kendte godt sin folk, og han får samlet gruppen, og kommer op til Trinderup Hede og får samlet det deroppe, men det viser sig, at det er en rigtig dårlig modtageplads. Åben mark. Og det her, det foregår som regel ved fuldmåne, og tyskerne, der kører forbi af landevejen, de kan jo sagtens se, at der foregår noget derinde, og hvad går de der og laver der og går og tømmer de her tønder der. Så har vi da heldigvis en modtageplads, der var meget bedre og meget tættere på, nemlig ude i Blikkerskoven. Der er cirka 3 tønder land derinde i den vildt voksende skov, hvor der er lige en enkelt enebærbusk, men ellers så er det bare lyng. Og oven i købet, hen i det ene hjørne, der har det været tørvegravning, så der er noget mose, og det er rigtig fint, for derhen kan man så bagefter tømningen sænke containerne og faldskærm, og så er sporene slettet. Så på den måde, der kommer gruppen så i gang, og det er på den måde, at Mustard Point kommer ind i billedet.